tør jeg så. Sæt. I skal bare tie stille. Hej alle sammen. Jeg hedder Freja. Nej, jeg hedder Sandra. Mathilde. Og jeg er Lia. Velkommen til hobbyskole. Det vil vi sjovt nu. Ja. Nej, det smøger. Det synes jeg, vi skal. Højfængsskole. 0 smøger. Nu går vi i gang. Det her er en skole. Mobilfri zone, det er vigtigt. Det er vigtigt, at du husker at sige farvel til en voksen, inden du går ind. De er så lidt kreative. Det her, det er M-gangen. Her går man fra 3. til 6. klasse. For satan, ikke også? Hvad er det for noget? Snask. Puh, jeg er så skuffet. Jeg er altså også... Ej. This my shit. All the girls stop to feel like this. Og det her, det er så en store bar. Ugang. Vi har lidt nogle malerier, hvor der er nogen, der har været kring. Og nogle børn, der har ødelagt andre malerier. Det er også flot. Det kan man også. Der har vi mine af. Det er vores parallelklasse. Fucked up mennesker. Fucked up mennesker. Det er valgholdet, der har været i gang. Væggene var lidt kedelige, så der var billedkunstholdet lige lidt kreativt og lige tænkte, at vi skal med. Og det gjorde vi. Vi tager i sin brugt. Nej. Skal vi finde? 100 på, der er noget, der. Det er der ikke. Er der også, man skal have? Der er ikke nogen. Super. Det gad ikke mere. Måske er vi heldige at have Lars. Det er altså her, det er undervisning, du bare ikke gider at følge med i, som ingen er interesseret i. Velkommen til musiklokalet. Der er utrolig interessant Sandra, på alle hun niveauer. er kongen af økonomi. Der er fed undervisning. Kom fra 0 til fucking 12. Men der er plads til alle, og det 1 er plus lærerne rigtig 1, gode det er til. 2. Jeg lærer så meget hver dag. Kan du det? Kan du ikke try? This is fysiklokalet. Det var awesome! Ødelægger alle ting, du gør. Ja. Så er der gang i byggerierne. Ej, Freja, hvad laver du, mand? Hvad laver du, Freja? Det må du. Det må man ikke. Det må du ikke, Freja. Det er altså totalt fedt. Børn kan lege der. Og kravle op. Og det er fedt. Det der sker, det er okay. Ej, nu har det hele det er blevet forandret lidt på Røde Plads. Fordi at vi er blevet forbundet med hallen, så det er blevet sådan en rigtig sporty og glad skole. Så man kan bare løbe rundt og lave alt muligt. Så prøv at lade være med at... Det var ikke kun her også, der kunne finde det. Sådan, det kan man sidde og lave arbejde i. Lige nu spiller drengene bordtennis i stedet for arbejde. Børn, der er aktive. Det er lige meget, om du kommer fra M, I eller U-gang. Vi kan alle være fælles. Ja.
Jamen, vi kan jo ikke arbejde her, det er jo biblioteket. Du kan Det sgu kan da man jo godt godt. arbejde. Man kan sgu da godt sidde Alle her. arbejder. Ja, her er der ro. Det er der ikke andre steder. Det her er så bibliotek. Her kan man arbejde, der er roligt. Her kan du for eksempel læse, kender du den om, eller godsinspektør og forpagter, noget med opdagelsesrejsende, samfundet, familie, statistik, kriminalitet, så er der også noget med mønter, oldtiden, vikingetiden, 2. verdenskrig. Der er alt, hvad du har brug for. Kulturhistorie også. Hvad synes du om lærerne? De er onde. Man kommer ud. Hold kæft. Jeg gider ikke høre, hvad jeg er fucking blond snart. Shut up. Hvad er der så der? Hvad så? Hold din kæft. Nej. Det kan jeg ikke. Hvad synes du om Hov i skole? Det er noget lort. På en god måde. Ja, det her det er så afdagen. Der synger de små børn her om morgenen, og det er så fra 0. til 6. klasse. Selveste aflagen er designet af Arne Jacobsen. Hvad laver I? Der er sten og fossiler i gulvet. Vidste du godt det? Nej, det vidste jeg ikke. Det er røre med sig. Måske er det vandmænd. Nice! Det her, det er billedkunstlokalet. Her kan unge hjerner sidde og være kreative. Ja.